Hej, mit navn er Claus, jeg er musikproducer, og jeg tager julen alvorligt. Derfor vil jeg fra den 1. til den 24. december hver dag udsende en lille video, som indeholder et tip. Tippet det kan gå på indspilning, redigering, mixning, mastering af musik, alt sammen med én ting for øje, nemlig at din musik skal blive færdig, så den kan blive udgivet. Jeg er sikker på, at de fleste uanset niveau vil finde et eller andet, hvor de tænker, det er måske meget fedt lige at huske på det der. Glædelig jul, happy Hanukkah, tak fordi du kigger med. Skulle vi ikke prøve at tage et kig på nogle af de ting, jeg købte på Black Friday? Det er sgu altid lidt sjovt. Det er sådan lidt review-agtigt og sådan noget. Det er trods alt en julekalender. Det kan ikke alt sammen bare være smidt det fucking guldkornklods. Lad os prøve at kigge på det. Nu vil jeg lige Pro Tools. Det er fordi, jeg sidder og arbejder lidt på et mock-up af en rocksang, som jeg skal prøve at lave for et band. Eller hjælpe dem med at lave. Og så smed jeg lige det her sammen hurtigt for at vise dem, hvad det var, de sådan nogenlunde kunne forvente. Skal vi ikke bare... lad os prøve at høre det. Det lyder sådan her. Det er sådan lidt throwback. Måske lidt nullernagtigt. Voldsomt. Okay. Det første, jeg gjorde, det var, at jeg elsker at programmere trommer i Easy Drummer. Jeg ved ikke hvorfor, det har jeg altid brugt. Jeg har også Superior, bruger det ikke rigtigt. Der købte jeg et par nye ting. Der købte jeg blandt andet Nashville-udvidelsen og Rock Solid. Rock Solid, kæmpe skuffelse, lavede Randy Staub, der har fucking Black Album og mixet alt muligt Nickelback og sådan noget. Det lyder sgu ikke så godt. Nå, det vidste man ikke sådan det. 350 kroner ud af vinduet. Jeg skulle have været i Nyhavn. Drik pengene op, det havde været sjovere. Nå, lad os så videre. Den her, den er faktisk også relativt ny for mig. Skokka Klevgrund fra Sverige. Shaker og alt muligt, tabourin og alt sådan noget. Det lyder sådan her. Det er sgu ret fedt. Stille alt muligt. Stille shuffle, stille hvor meget rumklang, der skal være med og sådan noget. Hvad købte jeg så? Lad os gemme den til sidst, for jeg købte nemlig også den her. I det her nummer, der er følgende guitarroller. Jeg har en bas. Ups, voldsomt. Prøv lige at mute de andre ting, så lad os prøve bas og trommer. Undskyld alle, der spiller over. Sådan der. Nå. Grunden til, at jeg lige vil vise det, det er fordi, så har jeg de her to roller. De er optaget direkte. De er lidt diskante. Hvad fanden det der? Væk med den. Sådan lyder de i sig selv. Det kan være, det er bedre. Dem lader vi være. Det jeg egentlig vil koncentrere mig om, det er, at de to stemmer er panoreret ud. Inde i midten, der ligger der de her to guitarer. Den ene siger... Det første, vi skal kigge på, det er det her plugin. Ej, hvor er jeg blevet glad for det. Det er da helt vildt så fedt, det er. Det er bare et rumklang-plugin. Lad os prøve at lytte lidt på det. Det er exceptionelt godt til sådan nogle korte klange der.
Den her, det er sådan en, hvor meget chorus skal der være på den rumklang? Chorus, må man det? Ja, det kan jeg love dig for. I 80'erne måtte man gerne. Jeg har et par, hvis du selv har den, så har jeg allerede nu fundet ud af den her, 80's Reverb 1. 80's Reverb 1. Lyder også legendarisk på lille trummen. Kendt sådan en ting, som jeg ikke er vant til at høre fra software reverbs, nemlig at det er ligesom om, at de høje frekvenser gør sådan her. De gør ikke sådan her. Det er ligesom om, de sådan kan gå op i spektret. Det er svært at forklare, hvis man ikke har været, har prøvet nogle af de gode hardware reverbs. Det gjorde det ikke ligefrem dårligere, vel? Den skal der være på. Nå, den kan alt muligt dejligt, den der. Den kan også noget med rigtig, rigtig lange. Nu prøver jeg bare lige for sjov. Herover pre-delay. Lad os prøve at høre en gang. Nummer 1, jeg prøver lige at synke den. Nu synker den til min session, så pre-delayet er en 16. del. Det er en 8-dels pre-delay, der er på, og det lyder ikke forkert. Lad os prøve med det samme hop hen på den anden guitar. Det her det er sådan en figur, jeg næsten altid laver, når jeg spiller sådan noget rock. Jeg har ligesom nogle meat and potatoes guitar, og så har jeg sådan en, der ligger og laver lidt af det, du hørte før, noget højfrekvent. Den her. Undskyld. Samtidig med den her. Fordi jeg er sådan en svin til at spille de der guitarroller der, så er det ligesom, at man kunne faktisk mere eller mindre klare sig med dem. Man behøver ikke alle de der store akkorder i baggrunden. Nå, lad os hoppe videre til den her bad boy. Det er fordi, jeg egentlig havde... Den har jeg brugt på sindssygt meget. Det er... Den kan alt muligt sjejs. Noise. Lad os prøve at høre en gang. Jeg piller lige... Hvad vi gør? Vi laver den sgu lige til et stereospor, fordi den kan også faktisk nogle meget fede ting med verb og sådan noget. Bliver det lige til. Sådan der, rumklang. Der. Stereospor, undskyld, vi har noise. Det sidste, man gider have på sin guitar, det er sgu da... Nå, skide være med det. Det er støj. Wobble, det er sådan, efterligner sådan en tape crinkle. Det er ligesom i 80'erne at komme i det studie, som man havde betalt halvdelen af, hvad man skulle have betalt for at komme i medley. Det er bare vibe, det der, mand. Det bliver skide godt, når det bliver mixet. Det kan sgu da et eller andet. Det er en skide knap, altså. Nå, distortion. Iron, det er en transformer. Crunch, bit cruncher. Heavy, det er heavy. Ved ikke, hvad det er. Kan et eller andet. Hopper videre. Det er sådan mere klassisk bit crunch. Se, smooth, det er ligesom om den gør lidt ved de høje frekvenser, ikke?
Lyder også fedt. Space. Se. Den er faktisk ret fed. Det er egentlig en rumklang, fordi jeg har muligheden for at sætte den der på. Så er det jo faktisk bare en rumklang, og det lyder som om den er 100% våd. Det vil sige, at jeg kan sætte den der på et send og sende til den. Så lad os lige prøve at se decay. Hvad kan man gøre? Prøv lige at køre den hele ned. Det er en meget fed klang. Fedt. More power to you. Det er også noget båndmaskine. Endelig så kan vi nede i bunden shape overall tone. High pass og low pass. Vi kan slå EQ'en til og fra. Vi kan lege med bredden. Men åbenbart ikke på den der. Men på rumklang kan vi. Ej, det er fedt det der. Det skider jeg på. Sådan en kort klang der, man kan sende til. Mega fedt. Uanede muligheder, det er jo bare en efter en, vi kan også kombinere dem. Lad os lynhurtigt hoppe videre til, hvad jeg glæder mig måske allermest til. Ham her, Dan Corniff, han er en sygt dygtig lydtekniker. Han har været med til at lave blandt andet sådan noget Breaking Benjamin. Altså, det er selvfølgelig meget inden for hård rock. Breaking Benjamin er han mere lavet. Han har lavet Riot med Paramore. En af mine personligt sådan virkelig sådan, hvis man skal over den der pop-punk vej der, fuck man, det lyder godt. Jesus Christ. Nå. Han laver mega gode plugins. Jeg køber med det samme, han kommer ud med et plugin, så skriver jeg til ham: Dear Dan, please take my money. Would you take my money already? Bare tag min penge og giv mig, hvad du har lavet. Godt. Heroppe i toppen, 4 bonds EQ. Det er lavet specifikt. Nu fjerner jeg lige alt det lort, jeg har på den der, og så kører vi kun med det her plugin. Kan vi gøre sådan her? Muter klangen, som før lyder fucking godt, altså. Nå. High pass, som er lavet til sådan, altså op til 180, det kan man kraftedeme bruge til noget, altså, ikke? Hvad er det? Low pass? Hvad fanden kalder de det? Ja, low pass filter. Der, ned til 6 kilo. Og så kan man sige, Claus, lige her gør det ikke så meget. Nej, men det er fordi, jeg har indspillet gennem en rådden elgitar, digital elgitar forstærker. Marshall Plexi Classic, eller hvad fanden hedder, den man får med sit Apollo interface. Og der er ikke rigtig noget over 6. Og det der er, gider jeg ikke at have. Midt i er der noget, der hedder Proprietary Signal Processor. Det kigger vi lige på, fordi det gemmer sig her bagved. Så har vi en kompressor. Den kan sidde pre- eller post-EQ. Nu sætter vi den lige post. Nu kan jeg jo ikke se, hvad det er, men det er sådan en 7-10 dB gain reduction. Uden. Med. Altså, jeg elsker det allerede. Det her, det er det, jeg købte den for. Det er det her. Det, og så kan man sige, men Claus, er det ikke bare en fucking EQ, som du selv kan nøjes ud? Jo, men der er bare et eller andet med, at han har gjort det her. Og når jeg så finder den frekvens, jeg kan lide, så kan jeg slå... EQ fungerer sådan, at hver gang du har en frekvens, så er det en svingning. Et A er 440 Hz, oktaven over vil så være 880 Hz, og så vil det være 1700 bla bla, så videre, så videre, så videre. Ikke? Det er den matematik, han gør brug af her. Man kan se, at octave range, når vi siger 1, så er det den frekvens, der står her, 2,4 GHz,
hey, den 24. Så vil det her, det kan vi se herover, det vil så være 48 kHz. Ej, undskyld, 4800 Hz. Så her, der har vi altså 2400 Hz. Det er den, vi ser her. Så når jeg gør sådan her, så tager den også oktaven over med, som hedder 4800 Hz. Og når jeg gør sådan her, så tager den så også den med, der hedder 1200 Hz, formodentlig. Når jeg trykker listen-knappen ind, så kan jeg høre, hvad der sker. Det lyder jo grimt. Jeg gør sådan her, så kan jeg skrue ned for det. Lad os prøve at høre i gang. Nu overgør jeg det. Uden. Jeg kan ikke fløjte så højt. Na na na, det er ligesom om den tone der er der. Fuck mig. Nå. Jeg kan kompensere for det, jeg taber herover på den her knap. Nu hjælper det selvfølgelig ikke noget på den her, men ellers så den her stereospreader, der er der, hvis den sidder på et monospor, på et stereospor, er faktisk pissefedt. Lad os gå her om og kigge en gang. Herover har vi meget kort fortalt en, hvad skal man sige, en slags kompressor, som lytter på det her. Så når jeg skruer ned her, så vil den kun detekte her. Det er lavet til at fjerne woof på elgitar. Lad os prøve at høre en gang. Bum, fantastisk. Det er måske lige der, jeg gerne vil have noget fjernet. Ja, den virker i hvert fald. Herover har jeg mulighed for at bruge forskellige frekvenskurver. Her der er en, der hedder vintage, og en, der hedder modern. Jeg kan også vende kurven om, så den gør det modsatte af det, jeg beder den om. Det, vi ser, der er sådan lidt crazy her, det er forskellige, hvad skal man sige, det er forskellige spejlinger af det EQ-move, jeg har lavet. Endelig circuit age. Jeg kan sørge for, at det lyder som om, at det er gennem et ældre kredsløb. Og ved du hvad, jeg kan gøre forskel. Det hernede, det er interessant. Proprietary Signal Processing Module. De her tre forskellige ting, det, man kan næsten se, hvad det er. Et, warm and round, tube inspired, når nu jeg spiller. Så kommer der lys i rørene, så må det lyde godt. Nummer to, exaggerated bottom and top sparkle. Aggressive midrange, Dan inspired. Det behøver vi ikke. På den måde lynhurtigt overblik over den her, uden det her plugin. Ja, jeg har også købt nogle flere ting, men dem gemmer vi til den sidste video, der handler om mastering. What? Lad os prøve at tage en tur. Kan I have det rigtig, rigtig godt. God jul. Pas på hinanden, og så ses vi på den anden side.